Her kommer kontakten med Royal Unibrew og mig. De bruger jo også Batam i deres Faxe Kondi produkter, for eksempel. Og det er jeg imod. Så her kan du høre, hvad jeg skrev til dem, og hvad de har svaret mig. Jeg startede med at skrive med dem på Facebook i Messenger, og så henviste de mig til at kontakte Royal Unibrew på e-mail i stedet for, så de eventuelt kunne tage nogle overvejelser med ind i firmaet. Så jeg skrev til dem. Hej Unibrew, jeg har skrevet med Faxe Kondi på Facebook, og de henviste mig til jeres e-mail i forhold til, at I kunne tage mine bekymringer til jer i forhold til overvejelser for fremtiden. I får lige lidt af, hvad vi skrev om her. I må meget gerne fjerne aspartam fra jeres produkter, så folk ikke bliver syge. Og så citerede de omkring, at aspartam er uskadeligt, hvilket er ikke er korrekt. Min e-mail, bla bla bla, jeg er bestemt ikke enig, da der foreligger en masse forskning på området, og jeg har tonsvis af sygdomsudtalelser fra folk, der er blevet syge af produkter med aspartam i, så det er en ommer Faxe Kondi. Tænk nu lige lidt selv, bare fordi at noget er lovligt, så det er ikke ensbetydende med, at det er uskadeligt. Jeg advarer også folket imod jeres giftige drikkevarer, hvor jeg har over 14.000 følgere. Så I burde tage mine ord seriøst i forhold til, at det altså gør folk syge. Eller måske er I ligeglade med, at folk bliver syge, så længe de tjener penge ind. Vær lidt mere lydhøre. Hvor er jeres etik henne? Så hvad er der galt med helt almindelige sukker, som sødme i jeres sodavand? Hvorfor bruger I aspartam, og kan I stå inden for, at det ikke gør folk syge? Kan I bevise det? Jeg kan bevise, at det gør folk syge, og ifølge forskning også. Læs om kræftforskning her via PubMed, og så har jeg linket til det, den forskning. På forhånd tak for svar. Venligst en oplysning om aspartam. Og så svarer de mig den 29. juli 2024. Tak for din henvendelse. Vi sætter stor pris på, at du har taget tid til at kontakte os. Vi vil gerne beklage den kedelige oplevelse, du har haft med et af vores produkter. Det er selvsagt ikke meningen. Din henvendelse vil blive læst og undersøgt af vores kvalitetsafdeling, men grundet sommerferien vil du først modtage svar i løbet af august. De bedste hilsner, Royal Unibrew kvalitetsafdelingen. Så svarede jeg dem, nu er det altså ikke mig, der drikker jeres giftige produkter med aspartam i, men jeg taler for alle dem, der som bliver syge af det. I vil ikke gøre folk syge med jeres produkter? Har I noget skjult, siden I ignorerer mig? Nu er august måned snart overstået, og I nævnte, at I vil vende tilbage i august. Hvad er jeres kommentar? Svar til min tidligere henvendelse. Så skriver de til mig den 27. august. Kære oplysning om aspartam. Royal Unibrew producerer både sodavand og drikkevarer med og uden aspartam, så forbrugeren har mulighed til for at tage det valg, de finder rigtigt. Vi forholder os til den gældende lovgivning, hvor aspartam er godkendt til brug i drikkevarer. Du ønskes en god dag. Med venlig hilsen, Mette Davidsen, Quality and Complaint Coordinator QADK, Royal Unibrew AS, Faxe Kondi Allé 1, DK 4640, Danmark. Og så skriver jeg til dem igen. Er I virkelig helt ligeglade med, at folk bliver syge af jeres produkter med aspartam i? I ignorerer helt min tidligere e-mail i forhold til det, og henviser til loven, bare fordi noget er lovligt, betyder det ikke, altså ikke, at det er uskadeligt. Men I går kun op i profit, og ikke i menneskeliv. Jeg advarer folket om jeres giftige produkter med plus 14.000 følgere på Facebook og de sociale medier. Så I bør lige lave en god ændring, så aspartam fjernes, og jeg stopper ikke med at advare imod jeres produkter, før jeg fjerner aspartam fra dem. Venligst en oplysning om aspartam, og så skriver de til mig igen. Kære oplysning om aspartam, som jeg skrev i den forudgående mail, producerer Royal Unibrew både soda med og uden aspartam, så forbrugeren har mulighed for at tage det valg, de finder rigtigt. For at blive godkendt som tilsætningsstof i EU, er der en lang række krav og test, som stoffet skal leve op til, og der ligger mange års forskning bag sådan en godkendelse. Hvis man ikke ønsker at indtage med produkter med aspartam i,
står det jo den enkelte forbruger helt frit for at lade være. Du ønskes en god dag med venligheden, Mette Davidsen, Royal Unibrew. Hvad synes du om svaret her fra Royal Unibrew? Har de etikken i orden? Er det okay, at de bare folder sig til loven og slipper alt ansvaret? Frelægger sig ansvar, når de egentlig har produkter, der gør folk syge? Kommenter gerne, hvad du tænker omkring det her svar her. Og jeg tænker, at det er en god ting, hvis du ikke allerede har gjort det i forvejen. Boykot Royal Unibrew, hvis de ikke kan finde ud af at have nogle produkter, som der ikke gør folk syge. Del gerne videoen og læs mere ind på hospital.dk. Vi ses i den næste video.